Velkommen til. I dag skal vi spille noget Far Cry 4. Jeg har fået en forespørgsel på, hvordan det er med at tjene så mange penge. Fordi der er en vis person, der har set, at jeg har tjent rimelig mange penge. Så det har jeg bare tænkt mig at vise jer, hvordan det er, jeg tjener penge. Og der er helt garanteret en måde, man kan tjene hurtigere, flere eller et eller andet. Men det her er en okay måde. Og der er ikke nogen specifik måde, ligesom i Far Cry 4, eller Assassin's Creed 4. Fordi der kunne du bare gå ind i, hvad hedder de der skibsmissioner, eller hvad fanden var det? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Et eller andet. Og så kunne du sådan bede din flåde om at sejle til Europa og bombardere det hele. Det scorede man sådan rimelig mange point på. Der er ikke en helt så enkel måde, det her. Her der skal du lidt mere sådan sneaky style, bare indtage baser. Jeg ved ikke, om I så det, jeg gjorde til start med. Jeg gik hen til en base, og så hen til flaget nede på kortet. Der er sådan en bunke af noget skrammel, måske noget tøj eller sådan eller jeg ved det ikke. Men noget skrammel, der ligger på gulvet, så går man hen og klikker E, hvis det er på computer i hvert fald. Og så aktiverer du ligesom den her mission der. Og det man så skal, det er, at du skal indtage basen forfra. Jeg har så valgt at indtage... Hold kæft, hvor er det her træls. Come on, din... Come on, mand. Skal der. Men det man så skal i den her, det er, at man skal indtage sådan et gigafort. Det er vildt nice. Okay, I får lidt overblik her. Som I kan se der, så står der folk dernede. For helvede. Okay, at de har ikke bemærket. Okay, det var lidt for tæt på. Nå, anyway, der er ham der er gutten. Der er en gutten mere derude. Og så er der to gutter hernede. Og der er ingen af dem, der må opdage en. Fordi hvis man bliver opdaget, så mister man point. Og når man mister point, så kan du ikke... jamen, så har du ikke lige så mange point. Ja, you know, men når man ikke har lige så mange point, så får man ikke lige så mange penge for at gennemføre missionen. Og så skal man sørge for at få headshot. Fordi normalt kill, det giver 10 point. Headshot giver 25. Så det er altså mere end dobbelt så meget. Tror... Sådan er. Og det tjener man, som I kan se, så fik jeg 30 for det der, så det tjener man endnu mere på. Ja, I kan lige få et overblik her. Vi skal have dræbt ham der. Det kan jeg sådan set... Potentielt til kan jeg egentlig bare gøre det nu. Ja. Fint. Og så skal jeg ned og dræbe de her to. Og jeg må ikke blive opdaget. Det er nemlig desværre. Du må ikke blive opdaget. Så jeg tænker, jeg skal ned og stå ved siden af dem. Og på den måde komme til at knife dem begge to. Lige efter hinanden. Sådan. En heavy. Det var jeg sgu ikke lige klar på. Det havde jeg egentlig ikke forventet. Nå, jamen okay. Det skal jeg så lige have med i min udregning. Hvordan fanden kan man lige tage ham ned? Og der er jo så nogle gange, hvor man bare bliver lidt overrasket. Og så må jeg lave planen lidt om. Og problemet med Far Cry 4 i forhold til 3'eren. Han kommer endda herom. Ej, hvor lækkert. Sådan der. Heavy nede. Og så kaster jeg en sten for at aflede den. Den kaster jeg ned bag ved dem. Sådan der. Ej, nu blev jeg fandme opdaget. Det æder med nederen. Hvorfor var ham der? Det synes jeg aldrig, at jeg har set, der var en heavy mere. Gå der væk. Så, sådan der. Nu kan I se, hvor mange point jeg får. Jeg får garanteret ikke top point, men det er egentlig også lige meget. For mit vedkommende. Man skal sørge for at snige sig ind, så man ikke bliver opdaget. Um,
400. Jeg fik mindre end minimumskrav. What the fuck? Lol. Jeg fik bare headshot på næsten alle sammen og fik mega god kills og sådan noget. Nej, nej, det tæller ikke. Nå. Min pointe er bare, at find nogle baser, for eksempel som den her. Jeg kan gå ind på kortet. For eksempel den her base. Og så tag den igen, og så sniger jeg ind. I gør det på samme måde som mig, så lad mig kaste sten den vej, I skulle have kastet sten den anden vej, så ville man ikke blive opdaget. Men, anyway. Ja, hvad fanden skal jeg lave? Det hedder sgu. Men noget af det, man også kan tjene gode penge på, det er, at man skal rundt og tage sådan nogle små missioner her. Jeg kan for eksempel lige tage den her. For øvrigt, så har jeg taget en ny mikrofon i dag. Eller ny, det ved jeg ikke, man kan kalde det. Jeg har taget mit webcam, og så har jeg sat det ned foran mig. Så måske kan jeg høre tasterne ret tydeligt, det ved jeg ikke helt. Jeg har forsøgt at gøre det så silenced som muligt. Eller så, ja, jeg ved ikke, hvordan. Men anyway, så... så burde mikrofonen i hvert fald ikke skrætte helt så meget som den plejer. Jeg synes tit, der jeg synes, hvis man skruer sådan rimelig højt op, så er det som om den har sådan en summende, sådan et eller andet mærkeligt, du er sådan, jeg ved det ikke, mærkeligt. Skulle man ikke lige se, om man kunne tage den her base ordentligt, fordi jeg skal fandme lige, jeg skal lige gennemføre det, så I kan se, at jeg ikke er helt elendig til det her. Altså, lidt dårligere man vil altid, men det spil, jeg spiller rigtig meget i øjeblikket, det er, The Crew. Derfor sagde jeg, at jeg skulle ikke spille det her i... Okay, jeg synes lige, det ligner en båd, der var parkeret. Bare sådan, what? Hvad the fuck? Aktig. Okay, vi har en joint der. Vi har en joint der. Og... vi har en kiste der. Ham der oppe burde vi sådan set bare kunne plaffe ned. Men ved du, vi kan sådan set lige så godt knife ham. Der er ingen grund til at spille skud på... Og fordi et falsk arm larmer, så gør vi det på silence måde. Eller larmer og larmer, men det siger sådan en lyd, rigtigt. Så når man trækker den, så siger det sådan en lyd. Han ser ikke godt art. Han opdager sig aldrig. Skal det fandme være. Smækker det ikke. Man skal huske knife, fordi knife det giver endnu flere point. Det viste jeg også før, men man tjener rimelig gode point på knife. Plus at du tager deres loot sammen med. Og loot er noget af det, der er vigtigst. Det er virkelig det, du tjener kassen på. Selvom man tænker, ej, jeg tjener jo kun 1000 kroner. Men når du har gjort det ved 50 af dem, så kan du også tjene 50.000. Og alt det skrammel, de går med i lommerne, det er altså også penge værd. Så hvis du er heldig, så kan du altså tjene helt op til 5.000, bare ved at knife en mand. Altså ret... Okay, jeg kan høre en gut sove derinde, men når den fanden kommer lige ind til ham. Ham der, okay. Okay. 1, 2, 3. Jeg skal den anden vej rundt. Fint nok. Man skal altid huske at afsøge terrænet og lige få overblik og sådan noget. Der hvor jeg startede op, det var måske ikke jordens bedste sted lige at få overblik. Men det var egentlig okay sådan. Hov. Kan jeg nå derovre uden at blive set? Det tror jeg godt jeg kan. Åh jo, det var fint nok. Sådan der. Så kunne man faktisk lige gøre sådan her. Du skal jo ikke op på hustaget, din idiot, vel? Åh, min gush, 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 altså. Helt væk. Gå nu væk. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at komme om på den anden side, for ligesom at kunne tage dem der i baghold. Ham der, han slipper bare rundt på et eller andet pis. De ser ikke noget. Nice! Okay, dem der skal jeg tage i baghold, så de ikke ser mig. Og den sidste, ham der står derovre. Okay, fint. Jeg tror nogen af jer har styr på det nu, hvem jeg tager i hvilken rækkefølge og sådan noget der. Okay, det eneste jeg har brug for lige nu, det er at ham der bare skrider af helvede til. Hvor fanden blev han nu af? Skal han ind, hvor folk ikke kan se ham? Så burde det faktisk dræbe ham der.
hellere at han bliver dræbt end eller hellere vi dræber ham uden at få så mange point end at sådan der. Bum. Sådan skal det sådan sikkert gøres. Jeg satte på at få top point i betragtning af at jeg ikke blev opdaget, fik headshot på OK mange og fik knifet 2 3 2. Jeg ved det ikke om. Hvad fik jeg? Jo, jeg fik top point. Super. Og så vi kan se der. Prøv lige at se, hvor mange penge jeg fik. Af at gøre nærmest ingenting. Altså, det tog mig 5-10 minutter. Men så svært var det ikke. Og altså, det var rimelig easy. Og alligevel så tjente jeg... Umiddelbart så synes jeg, det tog som en tjente 27.000. Ja. Det var... Det er i hvert fald en måde at sætte penge. Den her måde... Altså, man tjener ikke... Åh, hvad ligger derop? Hvordan fanden kommer derop? Fuck, der er bare dårlig FPS lige nu. Åh, oh, der. Ja, ah, da. Altså de her... Hvad the fuck kommer vi ned? Nå, der. Super. De her tænkninger her. De der. Dem der. Man tjener ok penge af det, når du har taget rigtig mange. Men det er ikke noget, du tjener voldsomt meget. Så det er der ingen grund ikke for meget tid i. Men noget af det, man sådan skal huske. Altså huske. Noget, man aldrig nogensinde må glemme. Det er, når du møder nogen. Altså for eksempel... Lad os lige hugge en bil. Der er en bil her. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, at du har den her. Sådan, what the fuck? Se, for eksempel ham her. Okay, det var faktisk meget god timing. Kommer han kørende der? Så i stedet for bare at køre videre, så skal jeg altså lige gå hen og loot ham. Lad os se, hvad vi får. Jeg får en pager, 1000 kroner, og det er det. Og så siger vi, 1000 kroner er jo ikke en skid. Nej, ved hvad, nu har jeg knifet et par stykker, taget en lille smule loot. Lad os se, en pager er 2.000 værd. En Plastic Tiger, jeg ved ikke hvad det er, men den er 1.500 værd. Altså, alt det her til sammen er, jeg synes det er så 16.000. Det er sygt god måde at tjene penge. Hvor mange penge har jeg lige nu? Åh, oh, du er ikke så mange givende. Jeg har 720. Hvad havde jeg da begyndt? 600 eller andet pis. Altså, hvad skal der lige for det er så nemt? Virkelig. Hvis du bare spiller nogen der normalt, så kan du faktisk tjene voldsomt hurtigt penge. Så det er meget godt råd, man lige kan huske sig selv på en gang. Tag den tid, det tager. Altså, brug lige 5 minutter ekstra, så kan du altså tjene mere end dobbelt så meget. Eller, ja. Åh, krudt! Åh, fuck! Hvor det forkert knap! Au! For helvede! Det er fordi, jeg har jo en keypad, sådan et ekstra mini gamer-tastatur, hvad man nu har lyst til at kalde det. Hvor at der bare står G på alle knapperne. Fordi det står for... Jeg ved faktisk ikke rigtig hvad det står for. Men det er sådan nogle makroknapper, hvor man selv kan programmere hvad de skal betyde. Og når man gør det, så kan du ikke se eller når du så skriver D, så sidder du under, hvor fanden er D-knappen. Så kigger jeg på min normale tastatur og siger okay, det betyder til højre, fint nok. Og så klikker man til højre, og så er det for sent altså. Fuck, hvor du henne, din lille sneaky bastard. Hvor er der igen? Ja, der blev lys! Blev der sagt. Nej, okay. Det kunne man ikke finde ud af. Var der motion der? Nej, der var en kniv. Jeg synes, det er vildt fedt, man kan lave kastekniv. Hov. Eller det er jo kastekniv, man kan gøre sådan her. For helvede, jeg er dårlig til det her. Okay, lad os se. Med en eksplosionspil, ikke også, så ville jeg kunne ramme dem der rimelig præcist. Boom. Okay. Jeg er sådan en rimelig sneaky boostskytte, der bare flækker. Hvorfor fuck døde du ikke, din lille møgfugle? Prøv at se. Jeg er sådan rimelig vild med bue, men knive, det har sgu aldrig helt været min stærke side. Det er noget pis. Den er snitsel, vi ikke har brug for. Jeg har 17 skill points, så jeg kan ikke bruge dem til noget. Hvis vi kigger herinde, skills. Altså, jeg kan ikke bruge det til noget som helst. Jeg har 17. Altså, jeg bruger det til en hat. I don't know. Og jeg er sådan rimelig tæt på at komme i karma level 7. Og jeg har rimelig sådan opgraderet det hele. Det var ikke meningen. Nå, men jeg ved egentlig ikke, hvad vi ellers sådan skal foretage os i den her episode. Der er ikke så meget sådan lige at lave, tænker jeg. Så whatever. I kan lige så godt komme i gang med at se en anden video af et eller andet, hvad I nu har lyst til.
Så vil jeg bare sige tak herfra, hedder det. Og vi ses i næste episode. Hej.